De sidste mange, mange år har Danmark hver eneste år hentet 500 kvoteflygtninge rundt omkring i FN's lejre. Det har regeringen desværre valgt at stoppe og af uansagelige årsager med støtte fra Socialdemokraterne. Det synes jeg er en ualmindelig dårlig idé. Kvoteflygtningesystemet, som altså administreres igennem FN, er klogt, fordi det er en måde at komme udenom menneskesmuglerne. Det er en måde at sikre, at færre mennesker sætter sig ned i farlige gummibåde. Vi ved, at risikoen for at drukne er meget stor. Vi ved, at stærke, raske kroppe har lettere ved at overleve i de her gummibåde. Og vi ved også, at det koster rigtig, rigtig mange penge at få en plads på sådan en båd. Alle de uretfærdigheder kommer vi ud over gennem kvoteflygtningesystemet, hvor vi henter de mennesker, som har det største behov. Jeg synes faktisk, vi skal gøre det modsatte af, hvad regeringen har gjort. Jeg synes, vi skal hæve kvoten fra nu 0 til 1000. Det vil være et stærkt signal til verden om, at vi satser på FN, vi satser på fælles løsninger, og det vil være en måde at sikre, at flere af de mennesker, som har allermest behov for hjælp og beskyttelse, de faktisk får det.